Hej alle sammen, velkommen til streamen. Jeg håber, jeg glæder jer til at se lidt med i dag. Vi skal spille sammen med Nicky Topgaard, som I jo alle sammen kender. Selvfølgelig gør I det. I må alle sammen være med. Som altid, så når Nicky og jeg vi spiller, så er det max. En tur per stream, fordi at vi har altid vanvittigt mange, der gerne vil joine, når Nicky og jeg spiller sammen. Både på Nickys kanal, han streamer over på sin kanal, og jeg streamer selvfølgelig her. Så velkommen til alle sammen. Og hej, hvis I ikke ved, hvordan man spiller med, og hvordan man joiner Nicky og jeg, så skriv udråbstegn join i chatten, så kommer der en forklaring på, hvordan I joiner. Så det er det. What up til alle sammen. Men lad os lige prøve at høre. Victor OK var så venlig at hjælpe os, fordi en eller anden årsag, så kunne vi ikke joine hinanden. Så det var super fedt. Så lad os lige prøve at høre, om de er tilbage engang. De er nemlig også i gang. Nick er nemlig også i gang med at præsentere over på hans kanal. Jeg har cola klar det hele. Hey, hey. Jeg drikker ikke en zero i dag, fordi jeg har lige brug for sukkeret, fordi jeg sov kun 5 timer i nat. Nå. Hej Nicky. Jeg unmuter Jakob. Er Jakob på? Ja, det er. Fedt, fedt, fedt. Jamen, lad os prøve at game. Lad os springe ud i det. Vi har som sagt 3 pladser taget nu her. Victor hjælper os med at komme ind i første game, så Victor han starter inden. Der er 1 spil per stream, når jeg spiller sammen med Nicky, fordi der er simpelthen så mange, der gerne vil joine. Så om 5 sekunder, så åbner vi op, så kan I alle sammen joine. Og det er om 3, 2, 1. Værsgo, så er der åben til den første, der kan komme ind. Hej Amanda. Ja. Og kæft, hvor får jeg mange invites. Det er bare pop, pop, pop. Og det er Game Over Trevor, der starter inden. Velkommen til. Som ikke har nogen lyd. Han har i hvert fald ikke nogen mikrofon. Nå, jamen, jeg er på. Sådan, så er der hul igen. Jeg er på igen. Hej Markus. Okay. Hej Nicky. Hej hej. Og så skal jeg lige sige tak til 2 donationer allerede. Victor Juel Helvig og Sebastian Havsten. På at spille CSGO, det er blevet gratis. Er det blevet gratis? Er hvad? I december her. CSGO er blevet gratis nu. Ja, dejligt. Okay. Real. Lol, selvfølgelig er der det. Nå, lad os ready up alle sammen, og lad os komme i gang. Jakob, hvad tænker vi starter med at tage en Haunted Junk? Haunted Junk, det tror jeg ikke er nogen dårlig idé. Tak for sub til alle sammen, og velkommen til alle jer nye, hvis der er en masse nye herinde. Jeg tror bare, vi skal Jeg har ikke holdt mange subs i dag nu. Jeg skal lige holde øje med, hvor mange subs jeg får på sådan en aften her. Det er for sjovt. Vi kan sige, mig og Nicky, vi hopper Haunted. Og så kan Trevor og Jakob jump. Ja. Og Annie og Arke, tusind tak for 45 kroner donation til dig. Vi har denne kanal, vi lige startede, vi gerne vil se. Jeg vil hoppe derover og se Annie og Arke og se, hvad de laver. Jeg ved ikke, hvad de laver, jeg kan kigge bagefter. I er rigtig god til det der med at give shoutouts. Og Nicky, jeg håber, du har kigget over på min... Nu kan han selvfølgelig ikke høre mig. Hej Amanda, hej Markus, hej til alle sammen. Nicky, hvis ikke du allerede har gjort det, så vil jeg varmt anbefale dig lige at få dit nøje til at åbne min stream, og så se mit outfit, så dør du. Ja, det er fucking fun. Det vil rigtig gerne se. Og som I alle gange sammen kan se, så har jeg fået et skill, så nu gider jeg ikke at høre mere på, jeg skal blive så Nicky, jeg tror, at du kan købe hele item shop. Fortnite, seriøst. Med lidt vinkel på dem. Nå, Nicky, du skal hoppe på det, der hedder Haunted Hills. Sæt lige en marker, Victor. Du skal hoppe på nej, lilla marker. Nej. Og Nicky er hoppet. Vi hopper. Vi hopper. Lonely Lodge på lilla marker. Lilla marker. Lilla marker. Nicky, du løber forkert vej. Nicky. Ej, men forkert ved, altså. Lilla marker. Jeg kommer nu. Jeg hopper i det der hus over ved siden af. Kommer der snart udfordringsfredag? Ja, det gør der. Vi skal optage udfordringsfredag på lørdag. Det skal vi nemlig. På lørdag? Yes. Er det ikke en fredag?
Åh, oh, men vi skal jo optage det og lave det først. Nå, er det rigtigt. Ja, vi sidder og prøver at holde styr på den chat imens. På min chat imens? Ja, multitasking. Folk siger, at det kun er kvinder, der kan multitask. Prove them wrong. Jamen, nej, det, jeg kan ikke multitask, så behøver det så... ja. Det duer ikke. Ja, det er bare lidt væsentligt sværere at holde din end Jacobsen. Det går helt amok over på Nikis kanal. Nej. Jeg hopper hernede. Nej. Kan I lige mit skin alle sammen? Ja, det er for en konge. Jeg skynder, jeg skynder mig lige over at beskytte Niki her. Jeg har noget våben mærke. Beskytte mig, jeg klarer dem alle sammen. Det, jeg har Niki. Niki, kom her ned og dans på mig. Der er dansesprog. Jamen, så mødes vi bare med Niki, når vi har loot. Ja. Har kørt derned. Tusind tak for donationen, Alexander. Jeg vidste, at jeg står, at jeg skal finde shotgun. Niki, hvornår kommer der prank? Hvornår kommer der prank bro ud? Ja, det kører. Altså prank bro afsnit. Ja, jeg kalder bare prank bro, fordi... Ja, er I klar? Det kommer på lørdag. Jeg elsker, at min Nightbot command, den failer. Den jeg har lavet. Jeg tror, du sagde til, du ved, at det var, at den ikke bandede folk med emot. Det burde den heller ikke gøre. Ved ikke, der kommer nyt ultimative roommate prankbog på lørdag, og så kommer der et igen om... Vi laver en ny udfordringsfredag her i weekenden, altså vi optager, og så kommer det ud på næste fredag. Fredag den 21. december kommer der udfordringsfredag. Yes. Nicky, du siger bare til, hvis du mangler noget, så får du alle. Ja, det siger jeg. Altså, det er jo dig, for jeg er væk til. Hoppe ud over hvad? Der er en kløft herover. Lad være med at hoppe ud over den. Så dør du. Bare lige kort information. Nå, Nightbot myter stadig folk. Nightbot, den er resideret. Nicky, kan du se, du har to af de der blå samme guns. Må jeg få den ene? Ja. Må jeg få den ene? Ja. Okay. Hvordan kan du se, hvad jeg har? Jeg har din syge. Det er godt hvad? Står du til task? Ja, det står der. Hvor fuck er det godt, jeg vil ikke. Jeg prøver lige at give dig, du mangler... Det der... Har du fortalt dig, at jeg også streamer over på min kanal, Niki? Ja, jeg står på din... Jeg står på din... Jeg bliver lige til, så hedder der nogen, der banker på min dør. Så gå ud med et oversat jagtgevær. Der er nogen, der laver dørfisk med mig. Hvorfor er det folk? Det sker altså en gang imellem. Niki, jeg vil anbefale dig at flytte til Sverige. Der kommer ingen. Jamen, jeg kommer i morgen. Så er der også råd til en Ferrari. Jeg hakker lige nogle træer ned. Niki, vil du have en minikker? Den siger pap. Hvorfor ikke? Jeg gælder lige den her grimme handgun. Den er legendary. Hvem skyder? Hvor er den? Niki. Det er ikke mig, Niki. Niki, det er mig herover. Nej. Oh, for helvede. Ring til dig, det er også Niki. Skud. Det vidste jeg godt. Jeg vil have den her. Nå, tusind tak. Nå, skal vi komme ind i zonen? Ikke Jars og... Niki, du må først læse informationer bagefter. Det er forbudt, når man spiller. Jeg kan gylde sig også. Ham der, der kunne gylde mig 17 kroner i morgen. Ja, men Niki, han får en donation hvert sekund. Præcis. Men så ligger det. Ja, meget. Niki, kan du så lave et shoutout til din bedste ven, Jakob Livsgaard? I ved, du er en banker, og du har masser af penge. Nå, jamen det er rigtigt. Du har stadig ikke set min stream, kan jeg høre. Han er så... Nej. Du bliver... Så skal I være stille. Kære alle sammen, Jakob streamer også over på sin egen kanal. Han hedder Xcypher, altså navnet, der står oppe i venstre side af min skærm. Så hvis I kan se dobbelt op på stream, eller synes, jeg spiller i helvede til, så er det bare fedt til med over på Jakobs kanal. Og der er en overraskelse ved at kigge over på min. Jeg har et helt specielt outfit på her i december måned. Det har jeg også. Det er også et outfit. Niki, jeg har lige sendt et link til Jakob Tyvs kanal, hvis det er okay. Skal jeg slippe det igen? Hvad har du siddet? Send et link til Jakobs stream. Åh, nej, det er fint. Lad os løbe ind i zonen. Der er et link nu over til Jakobs stream.
hvis I ikke skal finde ham. Overhalet af alle de 30.000 kommentarer på forskel. Niki! Sådan der. Hallo, Seifer nu. Nej, Jakob nu begynder at markere os over på Nikis stream med de 17 kroner. Lol, selvfølgelig gør han det. Han har fået fald. Altså, vores kreditkort. Velkommen til alle de nye. Hvorfor er det så mange donationer, der er 17 kroner lige præcis? Tusind tak. Nu får Johan 5 kroner super chat. Tusind tak. Det lige skal, ligesom Jakobs syg, man bare samme regler præcis. Vand, hvis det reklamerer og alt det der. Eller hvad? Ja, som udgangspunkt, ja. Jeg kan godt prøve. De bliver bandet i chatten, de bliver ikke bandet som seerne, de bliver bare bandet for at kunne skrive. Og det kan altid redigeres efterfølgende, hvis man... Jamen, så er det fint. Det er Jakobs Discord, det er stadigvæk Nikis og Jakobs Discord. Ja, det er ikke meget, vi siger til dig det andet. Nice trøje, hvor den købt. Trøjen er købt på en hemmelig lokation oppe i Grønland, tæt på, hvor julemanden han bor. Tusind tak, Thaljas. Toner, der vælter ind. Der er KK Flowers, Stenen Flowers og... Hej allesammen. Velkommen til. Alexander Random YouTube donerer nu. Må jeg join? Ja, det må du godt. Du skal bare adde enten mig eller Jakob, altså Xcypher, på Fortnite, så kan du join vores spil hver gang, vi starter forfra. Vi har nogen, der rifter, ikke? Lol, hvad er det der? Hvad er det der? Han er værdig. Han er færdig, ham der. Au, det gjorde nade, det der. Jeg slår ham der ihjel med sit eget svær. Jeg tager det. Hvordan dropper jeg det? Sådan der. Jeg tager det. Makker. Jeg har det. Hvad gør det? Jeg ved, hvor du forbyder det. Ouchi. Det er sindssygt. En nugget. Ej, jeg nugget. Hælde her. Jiggy, der kommer fly i alle vejen, mand. Jeg har aldrig været på så forvirret i livet, altså hvad er der foregår her? Nej, der kommer hallo. Ja, det er Jiggy. Hvad er det der? Hvad er det der? Hvorfor er der et svær? Hvad er det, der foregår? Nej, klamme taber. Hvad er det, der foregår? Jeg kunne ikke se nogen. Hvad foregik der der? Jeg fattede ingenting af, hvad der skete der. Pludselig var der et svær. Jeg har godt nok set fly. Hey Jonas. Okay, inden I lige går, så bliver I nødt til at forklare mig, hvad gik det der svær ud på? Okay, skal jeg forklare? Ja. Det er det nye, der er kommet. Det er en ny update, der er kommet med, det var også i traileren. Det er sådan et svær, der skader 75 per slag. Og du kan hoppe med det, og du får 200 shield og 200 liv, og du regener liv og shield med det. Okay, hvorfor er det? Hvorfor er det der? Og hvorfor dukkede han pludselig op? Hvorfor? Var sådan noget, ja, lad os lave et atomvåben og få det ind i spillet. Atomvåben, man kan droppe med i game og styre alle. Hvad foregår der? Jeg kan ikke lige ind. Nej, desværre. Der er kun én gang at spille. Ja, vi ses, Jacob. Ja, vi ses. Ha' det godt. Hey. Goddag, goddag. Så er der to nye, der kan join. Det der svært. Det der svært, det fatter ingenting af. Velkommen til Dur og Ultimate Bird. Velkommen til streamen. Velkommen. Ultimate Bird og X Dur X. Jeg er bare ready med det samme. Yes. Og I må alle sammen join, hvis I er i tvivl om, hvordan man joiner, skal udopstegn join ned i chatten, så kommer der en forklaring. Skal Nissa ikke have hår? Hvor står det henne? Skal Nissa ikke have hår? Du skal bare have Nissu på. Har du set mit outfit, Jakob? Nej, jeg har ikke set det. Jeg åbner lige Nikis stream herovre. Har du set mit outfit til gengæld? Ja, jeg har været og kigget det flot. Nå, ja. Eller... Lad os se her, live. Jeg er faktisk i gang med at lave en julevideo, så vi kan godt have brugt den striktøj. Jamen, man skal rejse helt til Grønland for at få sådan en. Det hørte han ikke. Sådan. Niki har nissehu på. Jeg har til gengæld ikke en nissehu. Hvor kører man en nissehu? Drengsted. Hvor kører man en nissehu? Er der sådan en nissetøjsbutik.dk?
I øvrigt, Mathias her, det er ham, der spiller den lille dreng i spillefilmen Exegrasso, som jeg lavede på den måde. Han er ikke så lille mere. Der var nogen, der skrev, at vi skulle lave et remake af Exegrasso. Et remake? Ja. Bare altså, som i sådan en seriøs film, fuldstændig man til. Ja, ja. Nå? Mathias stadig spiller 12 år gammel. Lad os lande i Snobby, herover på gul mark. Ja. Jeg er stadig ikke styr på dit navn, hvor fanden er hvad? Vi har sat Markus på. Kunne du ikke finde mine briller? Nej, ikke. Hvor er mine smukke briller henne? Det er svært, det fik jeg med mig stress over. Hvor kom han fra, ham der? Han riftede ind. Han kom fra landet på Polar. Men jeg synes, jeg mistede alle mine ting, da jeg samlede op. Det er det, man gør åbenbart. Ja. Mister man også sit liv, for det synes jeg også, jeg gjorde. Nej. Hvor mere? Du får det dobbelt af det, du har. Ja. Okay, random. Altså, hvis du havde 50 shield, så fik du 100 shield. Kan du stadig lave den stemme? Hvad er det for en stemme, Jonas? Er det kun mig, der gør sådan en æble på vores stemme? Nej. Nej, jeg har også lidt. Det er Dur. Jeg tror ikke, Dur, han bruger headset. Gør han det? Jo, jeg bruger headset. Så har du det bare op på styrke 1000. Det er feedback. Jeg prøver at tjekke, hvis jeg... Eller også har du vores stream kørende i baggrunden, der ikke er muted eller et eller andet. Er jeg bedre? Ja, det tror jeg er fint. Hvorfor spørger alle mig, hvad der er i item shop? Hvorfor går I ikke ind og kigger? Valkyrie og... Så kan man få atomvåben. Nikki, du har taget mit hus. Det kan jeg ikke lide. fordi jeg var lige ved at tage min AK. For ikke? Jo, det kan jeg godt. Jeg kan bare putte en skrab op. Jeg tager det ofte. Det kan bare smadre mod. Hvad sker der, hvis du smadrer mod? Sebastian, du brugte 1000 tak for 5 kroner. Det kan også lige umiddelbart bygge her. Det der svært, det var da verdens dårligste idé. Jeg vil have dem til at have atomvåben i spillet. Er det også? Jeg tror, det burde være. Jeg ved ikke, om jeg har tid til det, Victor. Jeg kan godt lide, der er folk, der bliver ved med at se. Nej, det har sådan... Eller sådan noget. Eller... Inden. Jeg muter lige dig, du, og der er for meget, der er for meget feedback på din mic. Nå, kunne vi ikke lige samle os lidt? Om der, der burde ikke være nogen far på færre her. Prøv lige, hvor hurtigt jeg bygger der, mand. Fuck, hvad jeg har kogt. Okay, så man skifter hurtigt på scroll her. Ej, det er så meget min, den der dur. Der er stadig eko faktisk, selvom du muter en. Hvordan er jeg skiftet materiale her? Dur, du tog min bolt. Ej, var du sød. Tak. Kan jeg også få skydene til den? Så er du rigtig sød. Den blev væggen af. Ej, var du sød. Dur, han er verdens sødeste spiller. Skynd jer over at blive venner med ham. Tusind tak for 25. Skal jeg eddermame og snipe Max? Den vil jeg skal have. Vi har den der zone, så kommer der snart nogen med et svær at slås ihjel. Og de der fly, hvad nu også det for noget? Nu kommer der snart krigsskib også. Ja, jeg vil være en ubåd og sejle under banen. En god idé. Hvad, var der nogen, der havde våben, sagde I? Jeg har sindssygt mange. Bare kom over til mig. Sidste hus. Wow. Sidste hus. Over til... Zaya. Ja. Hey, hvad er det, jeg laver her, altså? Hvad er det der? En pose chips eller sådan noget? Jeg har monster loot. Prøv at tage den. Hvad? Hvad for det? Monster loot! Hvad skal jeg bruge det til?
Nej, nej, hvad er det? Hvad er det? Ja, hvorfor ikke? Sindssyg en kongeloot, jeg har. Man lige bare en big shield mere, så begynder det lige noget. Jeg er sygt heldig med min loot. Hvad fanden sker der? Mathias, følger du med over på min kanal? Ja, nogle gange ja. Jeg sidder lige og skifter med min... Kør den ned. Marci, hvis jeg udtaler det rigtige navn, eller Marki. Tusind tak for 129 kroner. Jeg elsker din video, men også kommer du til at reagere på dine gamle videoer. Det vil jeg faktisk rigtig gerne gøre igen snart. Jakob, du kan også være, at du skulle være med til det igen at reagere på gamle videoer. Ja, det burde vi gøre. Det var virkelig grineren, og de var ret populære, så vidt jeg kunne se. Ja, de er blevet set virkelig mange gange, da vi reagerer på vores gamle ting, og vi er stadig altså meget, meget, meget mere altså at vise. Ja, det skal ikke være nogen hemmelighed, vi producerede rigtig meget video, da vi var yngre. Ingen, jeg tror ikke, der er lootet nede ved det her... Du kommer aldrig over til mit hus, Niki. Der ligger masser af loot i. Jeg har efterlært. Det synes jeg har. Men hvor fanden er du? Du er... Hvad farve er du? Du er den... Jeg er tidsgul. Kom derovre. Hvor er den skarp. Der ligger en AK og alt muligt lækkert herinde. Kom med. The Snakes, tusind tak for 10 kroner. Det er super dejligt, at I donerer. I hjælper mig til at holde mig kørende på YouTube. Så tager du bare alt, der ligger herinde. Der ligger en SMG der. Der ligger... AK nede i kælderen, der ligger Desert Eagle der, og så ligger der sniper her. Sådan nogle elsker. Og så ligger der dynamit, og der ligger alverdens ting. Tusind tak, 25 kroner fra Pindo. Må jeg join? Hedder Farse Pindo 845. Alle må join, hvis du er i tvivl om, hvordan man joiner, så skriv ud på sin join i min chat. Der ligger en AK der til dig også, Nick. Du er god til Fortnite, tak skal du have. Jeg bruger en af dem. Jeg vil have alt. Dynamit. Nå, skal vi samle os og løbe... Hvordan kommer jeg op? Så hop op på min kværn her, Nicky, så kører vi derud af. Yes. Hvor er du henne? Nå, der. Jeg elsker lige at snipe. Okay, jeg skal lige have lavet en setting om her, kan jeg se. Der er noget revert på, det er rimelig underligt. Hvor er det? Jeg kan stadig også høre sådan et ekko her. Jeg har slået dur fra. Kan du ikke læse nogle gode spørgsmål op, Mathias, hvis du ser nogen? Invert aircraft. Mathias sidder med at læse spørgsmål op i dag. On, er det den? Det er lige min næste uge. Er I julestemning alle sammen? Meget hyggeligt, at der er kommet sne i banen, som der i lige er blevet på julestemning. Der er der overhovedet nogle gode julekalender i år. Jeg ved ikke, hvor god den er der på DR1. Jeg skal lige se en generation. Åh, Nicky! Er det mig? Jeg har lige fået de nice våben. Jeg har brug for hjælp. Backup. Ja, hvis I er i tvivl om, hvordan man er med, så skal man bare at jobbe i spillet. Altså, fuck! Jakob. Ah, GG! Hver gang vi starter et nyt spil. Nå, det gør vi nu, Nicky. Gå ud i lobbyen, så starter vi nyt. Åh, hvorfor overså jeg dem der? Ud i lobbyen, Nicky. For helvede, seriøst. Jeg kiggede væk i. Marci donerede 45 kroner igen. Hvis du manglede nogensinde substans, så er en af dem, som stadig er der. Den hilsen Mark med C. Mark med C. Tak for spillet til jer, gutter. Tusind tak, det er dejligt at høre. Det er nogle hurtige spil. Jesus Christ, der kommer mange venanmodninger. Jeg forsøger at tage så mange mellem hver runde som muligt, men husk lige at... Hey, tag lige at mute streamen. Hvad så, Stokko? Hvad så alle sammen? Hvad så? Hvad, det hedder Nuffe, Johan. Ja. Hvad så, mand? Velkommen til. Hej. Lad os spille. Jop.
spørger ting om, hvorfor skal... Hvis der er nogen, der ser en sniper, så vil jeg godt have den. Du får alle snipersne. Det skal jo ordentligt. Det er selvfølgelig en god eller kendt. Får ikke mine. Det vil jeg have. Hvad er jeres yndlingsskin? Hvad? Hvad er vores hvad? Hvad er jeres yndlingsskin? Jeres yndlingsskin. Jeg ved ikke. Jeg har kun et. Hej til alle sammen i chatten. Jakob stopper Niki sin stream før dig. Jeg ved ikke, Victor. Tusind tak for 10 kroner. Forhåbentlig ikke der. Og... Se, hvor længe han gider. Og Marki igen, må jeg... Ja, det må du godt. Bare joine, hver gang vi starter et nyt spil. Hvorfor har jeg den her hak på, mand? Nå, sådan der. Og hvem er det, der har en mikrofon, der bare styrke 1 million? Ja, jeg tror egentlig, hvilket er bedre. Ja, lidt. Jeg tror ikke, min den er styrke 1 million. Nej, hvorfor, hvad er der med det her Fortnite-spil? Hvorfor er det så broken? Kom nu. Yes. Drenge, ja. Vil I have sværet i Fortnite, eller hvad vil I have? Jeg ved ikke, hvor lokation er på den. Skal ikke det skrald? Jeg skal have atomvåben. Ej, jeg fik en kældsmænd lige før. Hvad sker der nu? Det er fucking nemt at få kældsmænd. Ja. Hvis vi bare kunne droppe en med, til en atombombe her på bussen her, ved vi ikke at spille. Hvad med herop? Hvad med Loggy? Loggy? Vi er nødt til at lave sådan en grafik. Jeg gerne Loggy. Loggy, det er i orden. Ja. Jakob, vi er nødt til at lave sådan en sketch, hvor vi spiller Fortnite, så dropper vi bare en nuke, så hele øen forsvinder, alle dør. Jeg er klar. Så er vi vundet. Det er vi nummer 1. Hvor skal vi hen? Loggy Landing. Vi hopper i Loggy. Hop ud. I hvad? Hop ud. I Loggy Landing, kineserbyen. Kineserbyen. Nå, ja. Okay, jeg med. Jeg ved ikke, hvad der er. Ja. Okay, der var det pikke træer. Tusind tak, Noah Åstrøm. Ja, du må gerne spille med. Det er bare at joine, hver gang vi starter forfra. Jeg har lige spørgsmål, hvor længe går det med, at man må joine? Altså, er det hver anden kamp, eller hvornår er det, man må joine? Man må kun joine én gang per stream. Nej, ja, men hvis man har streamet, hvis man har været med én gang, så må man kun spille med én gang per stream, når det er Niki og jeg, der spiller. Ja, okay, der er enorm mængde streamsniper, der lander. Marki igen, tusind tak for 89 kroner. Har også set sådan noget, der hedder AX33. Jeg har godt nok det, der hedder AX53. Jeg ved ikke, om du har skrevet forkert. Det er ikke det, jeg har i hvert fald. Nej. Ej, jeg nåede ikke at få ham. Han gik for svært. Bare voldtage ham. Det er godt, det der. Nej! AK, jeg kan ikke gøre noget som helst, mand. Stream sniper, skal vi lige se, hvem der slår mig ihjel her? Der skal bannes. Nej, fuck mig. Er der nogen, der streams op her? Ja. Alle dem, der lander her. Ja, husk på, folkens, hvis man stream sniper, så er det ban. Altså, drenge, så vil jeg ikke også. Hvis jeg vil jeg, så vil jeg slå over til PC, eller hvad spiller du Facebook, PlayStation eller PC? PC. Jamen, så går jeg på PlayStation, fordi så er der mindre, der streamknapper jer. Fuck. Der er mindre, der spiller på det. Hvad for noget? Så lad ham host. Så lad, hvis der kommer en ny med, ellers. Ja, der kommer en ny menneske med. Hvis han spiller på PS4, skal han til Party Leader. Så spiller jeg på PS4-platformen. Nå, ringer han. Og så er der mindre, der kan streamknapper. Det er der nederen, du banner streamsnipers. Hvorfor er det nederen? Så er der mindre. Ikke, du skal nok... Der er et helt hold der. Nej, det er to hold. To hold streamsniper. Så der... Og så Niki... Så skal du bare væk. Få nogle materialer, Niki. Ej, du bygger ikke alligevel. Bare løb. Løb væk. Løb væk. Nej, ikke skyde, det kan de høre. Niki! Nu løber du lige over til dem. Det gør ikke nogen forskel, hvis det er en anden, der er host, fordi det er jo cross-platform jo. Nej, det er det ikke. Altså, hvis du har en PS4 som platform, så spiller jeg ikke PS4-platformen. Men det er jo cross-platform, mate. Fuck mig, ja. Nå ja, det er på grund af, at de joiner, så joiner de PS4-formen. Altså, når PlayStation spiller rent, så spiller det ikke sammen med PC'er. Nå nej, men vi spiller jo ikke PlayStation, vi spiller PC. Nej, men hvis han hosten, hvis man bare siger, at jeg er PlayStation, ikke også? Hvis jeg er host, ikke også? Så kommer man ind på PS4 og hvad er platformen? Random. Altså, hvis det er en PC, der er platformen, så kommer man ind på PC-platformen. Okay.
Cool, Nicky, du mangler kun at dræbe 43 mennesker, så har du vundet. Ja. Hvad så, Nicky? Det kan han sagtens. Nu for Johan, jeg har en masse i min chat, der siger, at det er ikke helt interessant, det du siger. Og jeg er 100% sikker på det der. Jeg skal lige på en kugle, du. Du skal nok farme nogle materialer. Nej, men jeg er snart ved at have de 44 ind, altså. Det vil sige inklusiv dig selv. Ja, ja. Hvad sker der, hvis jeg dræber en i et fald på vej ned en klippe og dør? Hvad der sker, så dør du. Jamen, ja, hvis jeg lige præcis har dræbt den sidste der, så vil du. Så længere du, så skal der ikke. Så. Så er det værdigt. Sådan. Så er det klar. Du mangler lige en hat til det kostyme. Yep. Jeg er tæt på. Tak for spillet. Ja, tak for spillet. Jeg kan se, Big Don, ja, Big Don han er joined, han var ikke med før. Nej, mig. Så det er, ja, velkommen til Big Don og Xeno One Dream. Velkommen til Xeno. Lad os prøve igen. Ray. Ready. Jesus Christ, hvor får jeg mange venner mod igen. Det går helt ned. Husk også at tage alle jer nye herinde, for at subscribe til kanalen, tryk på klokken. Øj, det tog også sin tid at komme ind. Du er dårlig. No shit. Hvad snakker jeg om? Niki, han tæver ninja til dagligt. Jeg vandt mod ninja sidst. De tog en mod en. Der er rage critted ninja, og sagde Niki, han streamsnipede. Henrik Heller Esbjerg, undskyld, tusind tak. For 5 kroner. Jeg kom ikke igennem alle venanmodningerne. Og til Marke igen. Nej, AX53, stilende 15 gange. Hvor lang tid filmer du? Mine streams altid fra 19 til 21. For det meste fra 19 til 21. Gør du det ikke hverdag efterhånden? Jo, basically alle hverdag. Stort set alle hverdag. Jeg forsøger i hvert fald at streame alle hverdag fra 19 til 21. Hej. Men jeg har alt for mange spørgsmål til jer. Har du alt for mange spørgsmål? Ja. Hjælper det over til bukken her? Nej. Men Jakob. Ja, fyr af. Din søn, han kan bare øve sig. Din søn, han går lige at spille med mig i Fortnite. der var bare et tidspunkt, hvor at det, altså, hvor vi spillede 4. Og det er mig, der bygger en dur. Men så Jakob, så din søn, han kigger de to andre bare for at spille med mig. Jeg ligger din kæde. Så har han fundet en favorit, det er perfekt. Wow, Henrik Heller Esbjerg, du er nede af 169 kroner. Tusind tak, Henrik. Skal vi hoppe... Niki, du hopper på lilla marker. Ja, hvis top donator. Okay. Altså, jeg er alene, der hopper derover. Nej, jeg hopper med dig. Og I to andre, Big Don og Xeno, I hopper i Hop Junction. Du kan bare kalde mig Victor, men det er helt lige meget. Det er Xeno, det er faktisk min klan. Sådan. Jeg hopper. Niki. Nej. Niki og jeg hopper lilla, og Don og One Dream hopper og Junction. Yeah. Ja, men Nicky. Hahaha. Må du da godt, Victor? Nicky Topgaard Svensson. Ja. Nej. Ja. Din hjemmesøgte bamse, den har jeg set alt for mange gange. Nå, fedt. Tryk på din glider. Jamen, jeg har lyst til at trykke på glideren. Lad være med at blande dig. Kom ud. Jeg synes, det er sjovt. Lad mig nu lege. Men din bamse? Nej, det er bare mine... Hvad havde du af spørgsmål? Så kan du få svar på dem nu. Så laver vi en Q&A i Fortnite. Ja, lad os det. Kom så. Lav en Q&A om Fortnite. Nej, i Fortnite. Du siger, du har en masse spørgsmål, så siger jeg, så spørg løs, så kan vi lave en Q&A, mens vi spiller Fortnite. Men dejligt, jamen, det er bare sådan, der kommer snart en ny video her i weekenden her, som er lidt alabamse videoen faktisk. Gå! Ved du ikke så? Rækket dig i. Ej, men jeg har et ven oppe i skolen, ikke? Og altså, det er før skoleteam starter, så tror jeg altid, vi ser dem 3 gange. Og jeg skal lige holde pause og lige sige, Mark, tak for 209 kroner. Jeg har også et Canon 700D. Hvad med dig? Jeg har faktisk ikke et Canon-kamera mere, men jeg havde et Canon
5D Mark 3 brugte jeg i årvis til mange af mine videoer. Og til mine filmlokationer. Tak for generøse donation, det må jeg nok sige. Jeg håber ikke, du bonger dine forældres kreditkort. Det håber jeg, han gør. Jeg synes også, I skulle lave nogle flere reagere på nogle videoer. Jeg synes, I skal gå ind og stjæle jeres forældres kreditkort, og så give dem alle sammen til mig. Ja, og så... Folk skælder mig hele tiden ud over, at jeg er en dårlig rollemodel, men jeg har ikke bedt om at blive en rollemodel. Nej, men det kan man sige, det har du lidt valgt, kan man sige, ikke? Næh. Skulle du muligvis have en shotgun til mig? Nej, når jeg rammer 50.000, nej, når jeg rammer 100.000 subs, så bliver jeg en rollemodel. Indtil da er jeg en rebel og bankrøver. Er det færdigt, du er? Der er 1424, der ser med. Hvor meget? Om vi ikke bare skal til holdet. Jo, lad os gøre det. Hver gang jeg er live, ikke, så kan jeg ikke lade være med at tænke på hver gang, at hvis jeg lige pludselig ny, så er der fyrer. Der er shield her til dig. Kontroller. Ja, nice. Nej. Ej, hvor er det dumt det der. Jeg gokker så meget rundt med de her balloner, det fatter man ikke. For det sidder i fucking hell. Nej, jeg gør ikke. Jeg fatter stadig ikke helt at bruge de her. Ej, for det heldige, så finder jeg medkit. Det er ikke bare nakke. Var det vigtigt? Jeg griner alle jeres videoer, I laver. Fedt. Det er dejligt at høre. Hvad med udfordringsfredag? Er du fan af det? Det eneste tidspunkt, jeg har kigget væk, det er fuglelederkopper. Det var også by far det ulækreste i hele verden, de der klamme edderkopper. Du er så vild, at du kan røre ved det der lort. Det er tre udfordringer med en bule edderkopper. Jeg står der med profilen. Jeg kunne simpelthen ikke med den edderkopper. Jeg var lige ved at dø af skræk. De er også bare klamme at se på de der store sorte nogen. Jeg elsker, at du sammenligner fugle edderkopper med en hamster, Mie. Ja, det minder dig mere om en stor hamster. Med 8 ben, ja. Ja, en hamster med 8 ben. Det synes jeg, altså som jeg sagde til dig, jeg forbandt den ikke med en edderkop. Jeg kunne simpelthen ikke finde den ulækker. Det var bare meget hyggeligt nu, så. Ja. Den der bunker jump video, jeg synes godt lige, du kunne tage at springe, ikke? Ja. Du er en kasse. Niki! Jeg har lyst til. Det er sådan, at man gør det. Noget mod, at man skal ende. Hvordan? Jeg hader folk, der bygger så hurtigt. Skal du se det? Og så, Niki, se mig. Du må ikke ødelægge min kasse. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Jeg lukker din mod ned. Ikke mærke. Marki, tusind tak for donationen igen. Ja, det ved jeg ikke. Morgenrutine-video. Altså, jeg har aldrig været så glad for at lave videoer, som andre laver, hvis det giver mening. Altså, jeg gør det da en gang imellem, man kan ikke kun lave original content, men som udgangspunkt, så kan jeg godt lide at lave noget, der er helt mit eget, og som ikke minder om andres. Hej, vores lide på Hogwarts, ikke? Eller vores udfordringsfredag, eller Frankborg og så videre. Der er virkelig mange, der begynder at lave udfordringsfredag. Jeg så sågar et tv-show med udfordringsfredagen i. Jeg ved ikke, det er jo heller ikke, fordi vores er helt originalt med at lave challenges, vel? Men den måde, vi kører formatet på, er meget. Anders! Jeg har set nogen, der kopierer vores direkte. Ej, jeg flækker det grin, det der med Anders. Hvad nu det hedder? Hvad hedder det? Er der nogen, der har nogen rockets? Ja, okay. Om der er hvad? Har I nogen rockets? Jeg har fire. Den vil jeg gerne have. Den er sådan, Ja, lol, ja. GG. Ja, jeg går til. Jeg spurgte, om jeg ser håndbold. Nej, det gør jeg ikke. Jeg så basket, det er det eneste form for sport, jeg har spillet meget i. Altså NBA, men det gør jeg ikke engang så meget mere. Men Jacob, den der følelse af bedre cool. Kan jeg få en forklaring, hvor meget det stikker? Det stikker ikke sådan ubehageligt, når man bader i det. Det er sindssygt ubehageligt bagefter. Så svirer det på hele kroppen. Ja. Så det kan ikke anbefales.
Jeg vil faktisk, jeg vil faktisk godt afsløre noget, som vi ikke sagde i videoen. Altså, det sviger sindssygt meget i skridtet. Ja. Det gør det. Meget. Jeg tror ikke, vi fik nævnt det i videoen. Men man kan løse det ved at knupse som en kat. Og så også i ansigtet, altså det vil sige der, hvor man har ekstra sart hud, ikke? Der sviger det helt vildt. Og jeg henter jer flyver. Hvis du henter en flyver, så kom lige og hent mig, fordi at... Ja, jeg kommer og henter jer alle sammen. Det er da fucking belastende det her. Hvorfor kan jeg ikke løbe hurtigt nok? Hvorfor kan man ikke løbe fra den, altså? Det kan man ikke endnu. Ja. Altså, før I brugte shampoo... Har en chance for at nå det her? Ja, ja. Og vinde Jakob og Nicky. Før I brugte shampoo i den her bad i Kola. Ja. Der drak jeg det, men I var møgbeskidtet jo før. Og der? Ja, ja. Altså, jeg har lige ligget en uge med madforgiftning, så... Du sidder bare derinde. Skynd jer herover til mig. Så hopper jeg på. Jeg hopper på. Yeehaw! Flyv, for søren. Jeg skal ind i zonen, ellers så dør jeg. Flyv, ind i zonen. Kom så. Hop. Jeg er lige ved at dø. Er der nogen af jer, der er nogen? Er der nogen, der har nogen bandager? Lad os hoppe ud nu. Hop ud. Jeg skal have bandager, det skal jeg nu. Jeg går her. Det er sådan en bjælleklang. Ja, tak. Og så ring. Jeg vil også kunne bygge så hurtigt. Kan vi bare skrive bomuld i? Og så kommer sådan her. Fuck ja, fucking. Vi gokker helt vildt meget rundt. Så kommer sådan her. Se nu, hvor fucking hurtigt jeg vil over trappe alle retninger her. Er du sammen med Nicky nu? Nej, ikke fysisk sammen med ham. Jeg spiller med ham. Nej, altså det... Tusind tak, altså, Marki. Jeg har også et forslag, at vi skal lave. Jeg kommer lige et meetup. Vi slår som en Mars fra. Ja, men vi har også tænkt over at lave et meetup, men jeg tror, Nicky... Nicky, vi kan lave en deal. Når jeg rammer 10.000 subs, så kan vi lave et meetup, hvor vi laver et meetup sammen. Lyder farligt. Men Jacob. Ja. Husk på mit navn, fordi jeg så når jeg kommer, så siger jeg, at det var mig, okay? Ja, det er ordentligt. Nicky, jeg har noget shield til dig. Jacob, de der rockets, må jeg få dem? Jeg bruger dem selv. Nå. Nicky? Jamen, kom herop. Jeg kommer. Kom op i mit fort. Værsgod. Drik dem der. Kom nu for helvede! Nej. Nå, lad os løbe ind i zonen. Ja, løbe ind i zonen. Det er ikke lige frem, fordi vi skal løbe. Nej, men vi kan lige så godt løbe ind. Jeg dipper alt sniper, der måtte være i den her. Hvad er det der gule snak, jeg har dernede? Den der. Og skrald i. Den der. Jakob. Ja. Det var gode effekter, den der, de der gamle videoer, og så der, hvor du kører bil. Det var gode effekter. Ja. Hvorfor gør man det? Ah, hvordan kom jeg ud? Ah, kom ud af den her! Bare hold ud. Hvordan kom jeg ud? Jubi! Fuck, mand. Hvordan begynder han bare at skyde og flyve op i luften, når det fandt over? Ubehagelig flyver. Hvorfor har I ikke lootet nogen af de chest her? Nicky, det der med, at... Der er en flyver herovre! Men Nicky, det der med, at jeg altid griner, jeg er to, det er det der. Dalle! Jeg kan også danse. Sådan en mega standard, kan man ikke... Lige om lidt så bliver I snipet. Jeg ved det. Man skal hvad? Hold da. En hvad? Der kan flere danse, så kan danse. Hvor får jeg den fra? Køb. Skal også købe en dans? Ja. Ej, men det er lige godt, hvad det er, der skal købe. Okay, købe den her gamle forårs eller sådan der. Ja. Så skyder jeg. Jeg køber det, de tog godt, hvad kan jeg få? Kan du ikke lige bygge to ramper? Der blev spurgt, om jeg var inde på Ome TV tidligere. Ja, det var jeg faktisk. Jeg har brugt Ome TV sådan en gang imellem, bare for at prøve det. Jeg har ikke lavet video ud af det godt nok. Okay. Nej, vi skal kun have en. Hallo. Ja. Jeg kan ikke køre det op.
så det kan jeg bruge. Der ligger noget der. Kan jeg prøve at finde noget hele? Ej, kom ikke med op. Nej. Jeg bygger selv op. Ej, er det. No worries. Det går dårligt, mand, med at bygge en kasse. Nå, skal vi samle os? Ellers så får I jo klø. Marki, tusind ja. Tak for 17 kroner. Ja, der kommer ned, det kommer et fly. Der kommer et fly. Hvor er det? Jeg kan ikke se noget. Hold! Jamen, jeg skal lige slå dem alle sammen ihjel. GG. Tak for game. Jeg er lige måde. Battle pass, tie up. Collecting clothes. Okay. Hvorfor ikke? 29 friend request. Jeg håber, I alle sammen har soppet. Ellers har vi gider ikke at spille med jer. Velkommen til jer nye. Hej. Velkommen til. Okay. Tak. Velkommen til Amtusko, Rasmus Bæklund. Og hvis folk bliver underholdt af at dør, så er det godt nok for mig. Det er jo det, jeg er for at skabe underholdning. Det er jo lige præcis det. Pro-gamere bliver ingen af os nogensinde, vil jeg sige. Nej. Nej, nok ikke. Nå, Benji, tusind tak for 20 kroner. Den kom op der. Elsker din film og elsker skuespillerne. Fedt. Jeg sidder med en af dem her. Mathias, der spiller den 12-årige dreng. Og Jakob, jeg spiller med, spiller ham. Ham den venlige bankrøver. Skal vi lige have klokkerne? Tak til jer. Er du ubehagelig af den nissesvær på? Slet ikke. Hvad siger du? Victor mener, at vi er professionelle gamer allerede. Der er ikke langt fra, vil jeg sige. Måske. 5.000 kroner, hvis du vinder, så vi skal vinde nu, kan jeg se. Jeg er lige blevet låst 5.000 kroner af Anton the Cool Maske. Og vi hænger ham op på det, og savsøger ham, hvis ikke han betaler. Savsøger dig, Anton, hvis jeg ikke får dem så. Nå, jamen så skal vi lande... Køb en kat. Det er ikke en challenge-video, det her. Køb en kat. Skal vi lande Snobby igen? Ja. Jeg bliver sådan lidt idiot af at læse de her kommentarer nogle gange. Jeg er en mus, eller en, der skriver. Jeg har engang haft en kat. Hvad er kat? God, Nikki. Nikki, vi bliver seriøst. Nikki, vi bliver nødt til at lave en video om de sjove comments, der kommer. Der er virkelig noget sjovt nogle gange imellem, når folk skriver forkert. Men det virker også, som om der er sådan en konkurrence om at skrive det mest mærkelige. Jeg må godt forklare dig, okay? Er Supreme, du burde join. Hej Nikki, jeg er Pikachu. Jeg tror på dig. Det lyder sandsynligt. Det er der højt sandsynligt. Hvis du vinder, så hopper jeg ud fra en bro. Så du får 5.000 og har assisteret til et selvmord. Det lyder alt i alt som en rigtig god december. Helt normale fans. Ja. Nej, Tusko, det er mit. Hvorfor har den ikke loadet de her shield ting? Jeg skins? Er en kat. Jeg kan ikke lade være med at læse de her ting. Fun fact, jeg kan ikke bøve. What? Jeg er din mor. Jeg er en agurk i mange forskellige... Åh, hvor det lækker, mand. Hvad foregår der? Købe en ny computer. Jeg kan ikke bygge noget. Kan jeg så bygge en sten?
Jeg tog Mortis. Hvad? Jeg tog Mortis. Ingen. Okay, psycho loot, husker jeg. Man er bare lige en heavy shotgun, så kan jeg med bare lige noget. Ja. Og en sniper. Hver eneste gang i de her spil, så har der været nærkamp. En max. Hey. Der var shotgunen. Tusind tak for donationen. Det må være, det må Martin her med 17 kroner. Hvad med mig? Skal jeg mærke det? Donates. Donates. Giv mig, giv mig, giv mig. Nej, du skriver ikke mærkelige ting. Der er noget herinde bag. Den vil jeg ikke have. Vinder I? Ja, ja. Jeg vinder nu. Så får jeg 5.000 kroner af Anton nemlig. Det er perfekt. Wow, lag. Der er sådan et ekko på, synes jeg. Det er Rasmus Bæklund, der har feedback. Har du ikke headset på, Rasmus? Hvorfor er det, når man smadrer noget, så... Jeg har ikke headset på. Ja, hvad så? Når man smadrer noget, så lyder det som om, at spillet synger. Rum, rum, rum. Det er faktisk rigtigt. Hvorfor siger den sådan? Det er min bedstemors bil-lyd, når den skal starte. Rum, rum, rum. kan du ikke høre det? Nå, okay. Det er stadig mærkeligt. Hvorfor lavede du lyddesign? Rum, rum. Rum. Hey, nu kan det ikke blive unheard, når man først har sat sit hoved op til, at det er det, der bliver. I en limousine. Tak for det, Grise. Wow. Hvis I er tvivl om, hvordan man joiner, så skriv udopstegn join i chatten. Kan man ikke også gøre det med mig? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om du har. Nej, ikke hvis den ikke er lavet. Det er godt, at jeg ikke har det. Hey. Marki igen. Tusind tak for 89 kroner. Det kan du køre. Jo. Kære, vil du med? Ah, du må ikke få med. Ja, tak. Hvad er kisten? Hold! Det var ikke meningen. Ja. Den kiste er der i hvert fald ikke med. Der er fly med mig! Der skal være et backflip der, Niki. Hvad? Der skal være et backflip der. Der er fly! Ja, det... En nokket i flyveren! En nokket i flyveren! Åh, flyver. Hvem skyder? Ha! Jeg er deroppe af. Got it! Mit spil virker ikke. Nej! Rip. Ej, lad os bare køre til zone. Alright. Marco Nørko, Karimian... Jeg tænker, vi bare kan løbe. Har du? Nå, Mathias sidder ved siden af mig og donerer til mig nu. Der kommer han op på skærmen. Tak. Tusind tak til Mathias Fjord, som sidder ved siden af mig. Vi skal gerne udenom tiltet. Udenom tiltet. Hej Jakob, er det dig, Ronny Skov, også venner, eller er det kun Niki? Det er også mig. Det er Ulla Myk, som tager på 5 kroner. Det er Ulla, det er fint. Det er også ud. Det er grineren. Marki igen. Det er meget, du har doneret. Det er meget, du har doneret i alt efterhånden. Han lavede det samme nummer med mig i går.
Mark Hjalte der. Jeg er en mus, Markus. Haha, hvad med dig, Nikita? Skal vi bare køre på bakken? Så er det ja. Fly? Ja, ikke noget fly, men lad os bare køre op. Jeg skal til gengæld have noget shield, jeg er helt sikker. Eller en sniper. Ikke det der skrald. Giv den til Nicky. Hvor finder man det der svær? Det er på den her bakke. Et svær? Nå, okay. Jamen, så er det jo om. Så slukker mig endelig. Kommer et fly 117, Rasmus? Jeg kan sgu ikke sige noget på svensk. Fuck, hvor er det? Jeg er helt Jeg vil også have 10 kroner til en sneakers. Hvem donerer 10 kroner til en sneakers? Ja. Hvem er den første? Jeg har 10 kroner til en sneakers også. Det er ikke fair. Jeg har kørt der ned. Tysko har mistet forbindelsen. Prank bro. Nej. Jeg skal lige ind til nogle fremmede folk. Ja. Det stemmer ikke for at vi går derover. Hvorfor er det så fucking pinligt at streame sådan en øjeblik her? Det så I ikke. Der er kun 968 der så med lige nu. Der er kun 968 der så det. Og nu kommer der sviner. Ja, det er noget. Der skal nok være 10.000 mennesker, der skal være. De er sure. Det er den eneste pige, der ser med. Shit, tror jeg ikke. Man. Jeg har set nogle flere piger i hvert fald. Der blev jeg lige læsen. Har du prøvet at spise en ananas? Ja, det har jeg. Jeg kan literally ikke gøre noget. Blue. Ja, nu kommer den. Ha. Det tror jeg er det værste, jeg nogensinde har spillet. Jeg gik bare ind til en masse mennesker. Så var det holdet. Jeg blev skudt. Og så engang, hvor den var. Die! Ha! Jeg fik en. Fordi du så dårlig. Så er det bare lige andre. Tager du lige andre der? Han er over ved hans mærker. De er begge to herovre. Og der er ikke mere kode. Og så Rasmus, du har dem. Eller noget. Kan jeg ikke se en jakke? Kan jeg ikke skifte en jakke? Hvordan gør jeg? Nice, så bliver jeg jo one-pumped. Nå, kig i. Yes. Ses. Jakob, ved du, om der kommer video op på Nikis engelske kanal, eller en helt død? Det gør der. Niki. Min fan spørger efter... Jeg håber, I alle sammen er ude og finde koda i det øjeblik der. Jeg ikke så det. Niki? Mark, det synes jeg. Ja. Min fan spørger, hvornår der kommer content op på din engelske kanal. Den vælger jeg ignorere lige for nu. Det er din dårlige samvittighed, du snakker. Tusind tak, Mark, igen. For 17 kroner, jeg er noob. Jeg ved det godt. Nå, med min engelske kanal, ja... Velkommen til Antos P07, Hangar 2 for You. Jeg vil jo rigtig gerne have tid til min engelske kanal, ja. Men problemet er bare, at det er den danske kanal, der betaler mine regninger lige nu. Og jeg har simpelthen så mange opgaver og kampagne, så der har bare ikke været tid i øjeblikket. Marco Nørgaard og Karim Jan igen, tusind tak for 17 kroner. Der kommer tilsvarende videoer, Victor. Han har materiale liggende til masser af de der... movie locations. Han har bare ikke tid til at klippe dem. Ikke lige nu i hvert fald, men jeg er stadig næsten færdig med Rocky. Stadig. Jeg vil jo gerne have tid til det, det er slet ikke det. Du er ikke noob, alles. Jeg kan ikke finde ud af at join længere. Det er også svært. Alle mulige. Det er vigtigt. Banket ikke igen derude, hva'? Nå, det har det gjort et par gange. Pak ud med et oversaget jagtgevær. Så gør det det med. Når jeg er live, så er der folk, der synes, det er spændende at komme og banke på, bare fordi jeg er live.
Var tro med en politianmeldelse. Nikke? Ja? Hvordan, mange år har du taget dig for at blive så god til at redigere din video? Det ved jeg sørme ikke. Jeg hopper Mexico. Jeg tror, at det første klippesystem fik jeg, da jeg var omkring 13-14 år. Så det er jo så... Det er 28 år. Nej, 18 år. Hey. 10 kroner fra Friis. Tilfreds, køb en Marsbar i stedet. Det vil jeg gøre. Vi hopper Mexico. Friis, jeg kan love, at jeg køber en Mars. Og hvis ikke I følger mig, så følg mig over på Instagram. Så lover jeg, at jeg lægger et billede op, hvor jeg står med den Mars, jeg har købt for de 10 kroner. Okay, der kommer et helt hold streamsniper. Hvad er det for tal, der står op i hjørnet i min stream? Nicky, er du klar til at lige carry jer alle sammen til et win? Ja, tak. Okay. Okay, der kommer mange stream snipers. Jesus Christ. Jeg er skredet. Jeg gider ikke at lande her alligevel. Fuck me. Jeg hopper over et andet hus. Kan jeg nå den her udenom? Ja, jeg kan. Vigtigt. Kan der ligge noget ved det hus der, så? Chok, chok. Ej, okay. Der. Hold op. Ej, der er også en derovre. Ikke så godt. Gå ned ved vandet, der er som regel kliste og sådan noget. Nej, jeg skal lige der. Hvor er jeg Lol, så nåede jeg ikke at drikke den. What are the chance? Er det lukket en? Hvorfor skal det tage en måned at drikke en chok-chok? Nej. Hvorfor dør jeg? Der er bare sammen med nogle ting. Ja, hvorfor er den der så bog, den der snor? Nikki! Ja? Hjælp mig! Jeg er meget langt væk. Kom over til mig, Nikki. Vi er eneste i live. Nikke, hvor mange wins har du i alt? Det er ikke en, tror jeg. To. Jeg tror, jeg har 45. Det er lidt flere. Ja. Hvor er den der, jeg kan høre? Er det i kælderen? Der er en ikke sådan den der container. Nå, der. Hvad er det for en lyd? Nikke, der er i gang med at dø. Det lød voldsomt. Der. Bag træ. Hvad er den? Hvor kan I ikke se ham? Hey, bacongris. Der er træ, bag træ. Der er sådan en lille kækker. Der er ved at bygge en pyramide nu. Kækker, Nicky. Nicky! Løb over mod mig. Hvor kan I ikke bygge en åndsvæg mur? Der ramte ham. Nej! Altså, jeg er godt. Fuck, det kunne jeg da. Fuck, det kunne jeg da. Jamen, jeg har ingen pump. Jeg har ingen pump, ellers så havde jeg taget ham der. 6 liv. Ja. Jeg havde ingen pump. Ellers så havde jeg reddet Nikis røv der. Jeg burde overveje pumpen, ja, du ligner, der kan løfte tungt. Jeg kan løfte mega tungt. Jeg tror, jeg bliver dårligere for hver gang. Det tror jeg også. Ses. Ja, tak for spillet. Natalie Møller skriver nuet. Oh my god. Oh my god. Ja, hvad så? Goddag, drenge. Hvad så? Ja, hvad så? Goddag, mænd. Ja, velkommen til Bubro næste dag, 73. Jens Forum et øjeblik. Undskyld. To sekunder. Du lød lidt ligesom Jens Forum et øjeblik. Det er fordi, det er Jens Forum. Ja, ved du hvad? Det er faktisk mig, som der donerede de der, den der Mars bare. Nå, fedt. Ej, hyggeligt. Ja, super. Jeg håber virkelig, at I køber den. Jeg skal nok købe en sneakers. Super.
Det er sgu glad for. Hvorfor? Kan vi blive klar eller hvad? Ja, ja. Kommer nu. Det er nuddet, så. Ah, super. Det bliver mærkeligt at mærke det, der står i den her chat. Niki, du spiller som ninja. Ja, fuck ja. Niki er ninja. Altså, jeg kan svært have det rigtig lov noget, drenge. Jeg har virkelig kolde hænder. Det er i orden. Mit locker. Nå. Det er ikke særlig imponerende, vil jeg sige. Ja. Jakob, skal jeg donere en sneakers til dig? Ja, nu har jeg fået doneret en Mars, så donerer en sneakers. Og en Twix og en Jap, som det hedder herovre i Sverige. Nej, jeg har ikke Fitness World Kort. Jeg burde have det, Kasper. Så fedt. Og drenge, hvad med, vi lander en Lazy Links? Ja. Skal vi lande en Lazy? Lazy Links. Er der nok loot der til 4? Vi hopper der. Det er dybt. Ja, kan vi godt. Der er, noget, er der nok loot? Ja, men altså, hvor er det sådan en, Jacob? Lucky eller Mexico. Jeg vil lande Mexico, tror jeg. Okay. Der er noget. Jeg skal lande. Nå, hvad siger I? Yeah, der er noget, hvor marker den er, ikke? Der koster en sneakers 3.500. Jakob, mange uden sammen. Jeg kan ikke huske det, men vi skriver udropstegn wins, så ja, jeg har bare lige stalket din 63, tror jeg. Din Fortnite lidt. Du har 3 wins. Så er ikke kun 2 eller 1, du har bare det 3. Cool. Når man ikke ved det selv. Det ved man ikke. Nick Jakob ser kun friend request mellem hver stream. Hvordan kan du se det? Hvor ser jeg det overhovedet? Fortnite tracker. Nu er på, at der kommer 100 streams. Så skal man bare skrive sit navn. Så kommer alle dine stats med, hvor mange kills du har, hvor mange procent du har. Jeg tror, at der kommer 100 streams. Dragon, det er Konda. Tusind tak for 17 kroner. Ja, jeg tror det. Byg den bounty faktisk. Ej, jeg kan faktisk ikke lide bounty. Det smager ikke. Jeg kan ikke lide sådan en kokos. Hey, det er mit originale content, det der holder ved. Jeg har 64 views, wins. Hvor du vil. Lade kan... nogen andre. Ja. Sjovt at se så hurtigt, som der dør folk. Lige når man kommer ind og er død 10 eller sådan noget nu. Er det der for noget? Er det en slange? Er det en bål? Nick, jeg har fundet en slange. Nå ja, men alt det andet, man kan samle op af ballonger og alle mulige pis, altså hvorfor ikke? Jeg har lige fundet der to mod dem. Det synes jeg er åndssvagt. Du synes ikke, det der svær og de der anden verdenskrigsflyver er åndssvagt? Jo. Ej, det, altså det synes jeg er fedt nok. Sådan et battlefield-agtigt. det er det, der er problemet. Hey, nu bremler den med donationer. Tusind tak. Aslim og... Nøjeren. Indholm. Og... Ej, det var det. Jeg håber, jeg glemmer nogen i hvert fald. Helvede. Og Marky igen, du bliver der bare ved. Hvor meget er du oppe på? 8.000 kroner nu. 8.000 kroner. Elsk James Bond. Ja, det gør jeg faktisk. Hvorfor er der ikke noget loot i den her by? Jeg er ikke så meget til de gamle James Bond, men de nye med Daniel Craig elsker jeg. Der er ikke noget loot. Ja, har du så... Hvad er Nicky, ser du Mission Impossible med Tom Cruise? Ja, selvfølgelig. Jeg ser alt. Nå. Jeg elsker Ethan Hunt, er det bare det bedste. Jeg tror seriøst, Nicky, han har set alle... Jeg tror faktisk ikke, I kan nævne en film, han ikke har set. Altså en mainstream film. Altså, jeg er kæmpe film generelt. Hvem skyder? Det er mig. Jeg er ikke så meget til Twilight, vil jeg sige. Det er, dem har vi også set, men det er de værste. Altså, det er literally den værste film, jeg nogensinde har set. Twilight er det værste, jeg nogensinde har set. Nicky, jeg har minis til dig. Har du nogle shields, eller hvad? Det svarer han ikke på. Det har han ikke brug for, han har en slange. Okay. Hey, tusind tak, 5 kroner for tits, Tinas. Nicky, så kan du lige drikke dem her bagefter. Du kan lige drikke en af de her. Altså, det er sådan næsten ikke mindre svin. Har I hovedet vundet nogle games? Nej, det er gået forfærdeligt. Ja, altså. Ja, okay. Ja, men, nå jo, jamen, du spiller bedre end Ninja og Tifu, det samme. Ja, ja, selvfølgelig. Det er bare fordi, vi gør, ja, okay, har det synes, gør sådan, så folk også har... Spasser og en rocket launcher, hvis der er en, der har det, så pas. Der er meget lag på din skærm. Ah, det kan jeg ikke tro. Så er det Fortnite-lag, fordi at, der er ikke noget stream-lag. Jeg har ingen drop frames. Så skal du bare op til noget bedre internet. Ja, er der stadigvæk vift til det her spil egentlig? Er det, ja. Er der stadigvæk? Ja, det ved jeg selvfølgelig ikke. Tak. Elsker du... Jeg elsker selvfølgelig ikke, om der stadig er rift efter opdateringen. Du er gang med 90'er James Bond.
Golden Eye, Tomorrow Never Dies, hvad er det The World Is Not Enough. Altså, det er meget fede. De holder bare ikke lige så godt i dag, synes jeg. I hvert fald ikke lige så godt som dem med Daniel Craig. Nikke, har du set Akira? Sådan nogle ting. Om jeg har set hvad? Akira. Akira? Nej, jo, det kan jeg bare sige, jeg bliver ikke så meget af at se That Room With Dig, faktisk. Nu har jeg bare set den, og den er jo helt forfærdelig dårlig, jo. Ej, ja, den virkelig. Er fed, mand. Altså, den er simpelthen så dårlig, at den er god, kan man sige på den måde. Ja, det kan du godt sige. Jeg har den på hylden på Blu-ray, og jeg har filmen, der handler om skabelsen. Ikke, har du en shotgun? Det må du gerne, Victor. Men jeg har lavet den, så den skulle køre automatisk, okay, Victor. Der er det gerne med en shotgun, men en eller anden årsag, så virker den ikke. Super. Jamen, jeg kan bare ikke spille på samme sted, jo. Lad os køre, den er god i form til. Perfect, lige meget. Samler I mig op på vejen? Ja. Det ville være nice. Jeg bliver spurgt til, hvad er jeg laver her? Jeg bliver spurgt til, om jeg kan lide dig. Jeg kommer lige op og henter dig. Ja, fuck det, man. Let's go. Gør så. Ja. Eller Nicky, hvad med jeg kører egentlig? Vil det ikke? Nej, jeg kører. Ah, okay, super. Så tager du kørekort. Bare kører på den videre. Nej, så skal jeg nok gå. The Walking Dead. Jeg var til Walking Dead i starten. Så bruger du en booster på den der. Så jeg ser ikke Walking Dead mere. Men dig, Jacob, du så der også Fortnite ved Walking Dead, ikke? Ja, så så jeg til midt tredje season, så synes jeg, det var det værste i verden. Ja, det var lidt det samme med mig. Problemet er det der, at det bliver bare langtrukken og ligegyldigt. Ja, drenge, jeg tror, vi skal tage ind i det zone. Ja. Så kør op, kør op. Nå. Jeg synes, det er blevet dårligt. Nå, okay. 5.000 kroner, hvis du vinder. Ja. Anton har også budt op med 5.000 herover. Husk på, jeg holder dig op på det juridisk. Jeg har en bindende aftale her. Skriftlinjen der. Ja. Jeg har skåret lige en stævning i postkassen i morgen. Oh, lige foran os, lige foran os. Flyver. Hvor er det bare, der er noget? Den dækker flyver. Åh, du lækker. Okay, så nok ind på cirklen først egentlig. Det har du ret i. Okay, jeg ramte en af dem. Kommer ned mod os. Kom ned på os. Ha. Nice, der er det de er ude. Lukket en. Finisham. Ja, når to de hopper her bag os, sydøst. Aaaaaah! Der kommer hymen. Headshotet en. Okay, der er en af dem af øst. En hoppet op på bygningen af øst, ja. Okay, hvordan har jeg ikke taget noget skade? Jamen, det er en gang 26. Lad os push ham. Ej, drenge, halv af solen. Ah, flyet kommer igen. Ja, kommer flyet. Åh, fuck. Ja, mini shit. Det er flyet er færdig. Ikke. Zonen. Ja, roligt, jeg redder den lige. Zonen. Okay, hey, Ikke. Vi tager den. Spiller bare lige efter mig, ikke? Og så tager vi den. Nej. Jamen. Kan jeg måske komme under mig og redde mig? Nå, GG. Årh, ikke for fanden. Ja. Jo. I burde godt kunne nå det, hvis I kan res. Kan du res, Bubu? Ja, jeg har godt nået det. Okay, vi skal virkelig bare løbe, vi skal alle ringe. Jeg healer lige op. Han har vist et medkit. Årh, er der to. Jeg har, hvad hedder det, jeg har bandage. Jeg er simpelthen nødt til at tage det medkit her. Hey, Nicky, venstre. Ja. Der er en ATV, Samme så. Kan det betale sig? Ja, det kan det godt. Kommer du og henter mig bagefter? For helvede, hvor er det irriterende det her. Kom nu. Nicky, han kører bare, det skal jeg. Nej, okay. Sorry. Du er nødt til at køre i det sted. Ja. Jeg kommer, Jacob. Yes. Så
kan vi lige nå at rest Nicky, hvis ikke han når det. Så kør lige hælen af ham. Kør lige ned hælen af ham. Han er lige ved at dø. Pupu, kør hælen af Nicky. Så kan vi rest ham. Og han nåede ind til venstre. Hvad? Jeg kan ikke lægge op til Nicky. Over til Nicky. Venstre, Pupu. Pupu, venstre. Venstre. Hvordan kunne jeg gøre det? LOL, smed jeg seriøst min shotgun? Det så jeg slet ikke. Oh shit, sorry. Han lige foran os, lige foran os vest, kan jeg se her. Så er der med en dynamit. Okay, det går os. Det kunne også godt. Okay, der er en lige foran os. Okay, zonen igen. Det er skrat. Jeg har ikke nogen shotgun, men jeg kommer til at smide min shotgun. Det hedder med mig dumt. Hvorfor eksploderer den dynamit? Jeg vil ikke om pump den. Okay, løb. Ja. Jeg kan løb. Kan vi ikke løbe, kan vi ikke løbe cirkel nu? Jeg tror jeg. Det er din fætters far, ikke? Der er et fly her. Det er så ikke min fætter, det er min nevø. Ja, det er ikke om det er en god. Jeg er bare kommet ned. Den er ind i din bandage. Det er lige meget. Hvad fanden sker der her? Gå der væk. Oh my god! Så bliver jeg opvind, så bliver jeg ikke afbrudt. Nailed it. Ja, vi skal bare lige ind i vise. Jeg er kommet op, vi tager ud i din bandage. Det gør jeg også. Men lige nu der flyver jeg flymaskinen. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har været, jeg er simpelthen så god til det. Det er nej. Så lad os bare finde hegn. Jeg vil bare lade sig i udkanten af cirklen. Ja, fin idé. Og hvor kan nogen skøre ind på VT, tror jeg. Eller hvad? Der er bare mok. Vi tjekker bare lige snart vi kan, og så slår vi alle ihjel. Ja, der er mere liv. Ja, det er sikkert lige efter bandage, men det er okay. Der er væske der, så er jeg rød. Har du to flugten? Ja, det gør jeg godt nok. Jeg tænker bare lige, om der var medkit eller noget herinde. Åh, oh, hvad fanden er det ikke, han blev til det her? Åh, oh, hvor var den ikke lige du? Jeg ved det ikke. Hvad for fanden? Lander lige her. Er det skibet, vi kører der nu? Ja, ja. Eller min gør i hvert fald. Jeg ved ikke, min is. Prøv lige tjek. Nå, jamen så må han jo undgå det vinde, vi får jo. Sådan er det. Jamen, det er jo. Hvad, har du nogle rockets egentlig? Jeg har 4 stykker, forskud. Må jeg være med igen? Det er bare simpelthen at komme ind til Jolle. Ole er min lærer. Jeg tror altså ikke, Ole er sgu da ikke lærer, Mathias. Ole er sgu da ikke lærer. Den der zone bliver min idiot af. Jeg har landet flyveren hernede. Ja, men 17 kroner for Line Munk. Tusind tak, Line. Man. Kan du spille i morgen? Jeg er højst sandsynligt. Han kommer til at lide. Er der ikke nogen, der har lyttet det her? Vigtigt. Og der er et medkit her. Den tager du bare. Ja, jeg tager du bare. Og vi er snipe i ansigtet. Jeg har boogie bombs. Okay, en zone er lige nu. Har du assault rifle skud? Ja, to sekunder. Får lige nogen der. Ja, tak. Konge. Der er med træ. Hvor mange med træ har vi nu? 463 og 165. Okay. Fint. Okay. Årh, sidder røst. Man kan godt bruge en bolt. Okay. Det gad jeg godt. Åh, oh, hey, det kan godt være, der er svampe her egentlig. Det er sikkert lige her. Ja, der er sgu svampe herinde. Sådan der. Vigtigt. Vi kan i hvert fald løbe for zonen nu. Ja, det kan vi sagtens. Jeg tænker bare, jeg skal have med trialer her. Godt nok. Jeg skal bare boogie bombe folk, det er helt sikkert. Ja, I må gerne så lave en udfordringsfredag igen. Dem vi optager på lørdag. Ja. Vi optager på lørdag, den kommer ud den 21. december.
Så tidlig julegave. Hvad skal du glæde mig til? Det skal nok blive rigtig sjovt. Jeg tænker at tage alfekostymet på. Ja, det er der på lige nu på din stream. Ja. Yep. Juleedition. Hvad er det? Det vil være legendarisk. Åh, oh, ja, det er legendarisk, det er der på den. Juleedition. Lige præcis. Og der er vist nogen, de er nedenfor os, vil jeg fortælle. Vi skulle helst fight så lidt som muligt, vil jeg sige. Ja, det tænker jeg også. Åh, oh, ja, der er nogen, der smadrer træerne i waiting. Kan du se, hvor mange de er? Nej, jeg så bare lige træet lige på smart. Der er en epic automat herovre. Åh, oh, okay. Kom med mig. Automat? Kom med mig. Åh, oh, ja. Det ser en pære for mig. Jeg ved, at man gerne har en bolt, men jeg kan ikke se, hvad der er. Ja, hvor siger du, den er henne? Ja, han er noget af mig. Ja, okay, jeg ser nogle af dem nu. Der er... Rocket Launcher 303, ja tak. Rocket Launcher 303. Så har vi begge nogle Rocket Launcher. Yep. Skal jeg til gengæld lige have nogle... Fedt, den kun kommer... Nej, den kun kommer med tre rockets. Vi skal bare dræbe ham der med det der Infinity Blade. Okay, der er vi så også... Okay, der er vist... Der er to... Der kan tage lidt der svampe. Hvorfor så jeg ikke dem? Jeg ser nogen. Der er jeg ham. Åh, du løber alene, mate. Jeg er lige over til svampen. Ja, okay, kom. Ej, en god dag, jeg løber rundt om. Seriøst. Kom op. I dør sikkert til ham der med den der Infinity Blade til. Er der en Infinity Blade, dude? Ja. Det får man så jo stress af. Er der nogen, der fighter væk? Skal vi bare lade dem fight? Ja, lad dem fight, og så kan vi tage clean up. Okay, der kommer nogen bag dem fra cirka 280. Lad dem bare fight. Gå hen til dem, de vil så lige low, og så kan du bare dræbe dem. Okay, nu er det der hus, ja. Jeg tror, der er noget. Vi kan tage dem, når de er low. Ja. Ja, okay, der er et medkit her, hvis du vil have det. Ja tak. Okay, solen den kommer bare lige, og så er det godt. Okay, 5 players tilbage. Hvad? Hvorfor kan jeg ikke komme ind på grund af det der dårdyr? Nå, lad os tage solen. Skal vi ikke? Ja, okay, der er 3 tilbage. Okay, der er ham herop. Ja, jeg ser ham. Det er svært. Jeg er med dig. Nu. Okay, jeg kan bare ikke ramme. What the? Jeg er så færdig. Åh, zonen. Au, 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 au. Okay, han er mega low, han er mega low, han er virkelig low. Åh, oh, fuck. Der er en tilbage. Den har vi. Det er Mester Infinity Blade. Er det ikke? Han er lige her et eller andet sted. Han er her et eller andet sted. Tag Infinity Blade. Hvorfor? Jo, jeg gør. Hahaha. Hvor er han? Hvad er han? Bare smadrer det hele nu. Smadrer det hele. Vi ser ham. Hvor er han? Det er lokationen med. Nej, det er sæbe løgn. Han er lige der. Ej, han er okay, kom op, rest mig. Jakob. Jeg ved ikke, hvordan man gør! Jakob, det er bare brugt det der solen, det er rocket launcher. For satan. Nok ikke i. En stor indre dreng. Nicky Jørgen, hvad skal han have? Ja, er det Nicky? Vi tog en anden plads. Bare på en anden plads. Og anden plads? Ja. For sagen, ja. Og så klokkede jeg ind. Ja, okay. Ja, ja. Okay. Tak for game, guys. Okay. Nu.
Hedder din søster Ditte? Ja, det gør hun. Hun hedder bare med, det er bare med T i stedet for. Nå, velkommen til jer andre. Velkommen til Normos 89, Tobi 01001. Normos. Talia ny herinde, fedt at se jer. Der er lige kommet en Instagram-link op, så hvis man er interesseret i at følge mig på Instagram, så tryk på linket. Selvfølgelig også husk at subscribe til kanalen og tryk på klokken, så får I notifikationer hver gang jeg er live. Det gør jeg normalt lige hver dag mellem klokken 19 og klokken 21 i hverdag. Så det vil være fedt. Nå, lad os rate op, rate op. Ikke meget, jeg ser det nok. Annie og Arka, vil du se? Noah, er du der? Ja, det vil jeg gerne. Og Marki, tusind tak igen for 17 kroner. Lige nu uploader jeg ikke Noah. Så meget, men... Okay. Jamen, jeg skal Noah, nok... Noah, rate op inden 10 sekunder, ellers bliver du kækket. Nå, skal vi spille? Nå, den venter stadig. Nå, Noah, han kommer der. Yes. Jeg skal nyse endnu. Kender I det? Ja, nej. Hvem kender ikke det? Nej, der er lidt prøvet. Ja, nyser generelt ikke. Det er spildet tid. Når bare når det hænger sådan nagtigt. Sådan... Hvad siger Jonas her? Kom igen. Bare smadrer alle i Fortnite. Ja, så meget. Jeg smadrer alle nu. Nu vinder jeg. Nu vinder vi. Nu bliver vi nummer et. Nu kan jeg mærke det. Sig noget om Metallica. Jeg har snakket om det før. Jeg har mødt Lars Ulrik og har billedet sammen med ham. Jeg har noget om Metallica. Jeg er med at skyde en fucking idiot. Jeg vil ikke kan se, hvor meget skade vi bliver, så vi kan øve sig lidt. Det kunne man tidligere. Nå, det er smart. Hvis ikke det. Skal vi hoppe Paradise? Ja, vi skal. Paradise. Jeg kan stadig. Jeg bandede en dude, der blev ved med at sige de samme ting, Victor, på hver stream. Okay, magter det ikke. Hvad er din kill-rekord? Jeg tror, det er 2. Umiddelbart. Niki, der var en af mine hvorfor fans... Hvorfor griner du af det? Niki, der var en fans, der spottede dig i går i Flying Tiger i Hillerød. Var det dig? Eller var det en, der lignede? Går? Mm. Jo, det var det. Jo, jeg var i Flying Tiger i går, det ringe. Jeg får faktisk tit sådan nogle beskeder, jeg så der et eller andet i Fields, eller i, ved jeg ikke, Jack and Jones og sådan nogle ting. Altså, hvis I ser mig i offentlighed, I må godt komme over til mig og sige hej og få taget billeder og sådan nogle ting. Altså, jeg bider, men I må godt. I can confirm, Nicky bider. Ja. Ej, jeg bider ikke. Jeg synes altid, det er hyggeligt, hvis I kommer over og siger hej. Det må I godt. I behøver ikke at holde jer tilbage. Hvis jeg ser mig, må I ikke komme over og sige hej, fordi jeg pider. Ej, selvfølgelig må I det. Du har en røv og laver gode videoer. Det var heldigt. Det var også nederen at være født uden røv. Hvem lander med mig? Fucked up statesman, der kommer nogle gange. Når du er Nika, der kom en halv time efter alle andre. Og nu op. Det må være. Du ved godt, der er en høj stressgrad i Danmark, ikke? Jo. Skal jeg love for. Det må man også godt lige tage det med stille og, stille og roligt, ikke? Men det sidste game, vi kom på andenpladsen. Kan du ikke spørge Nick, om man snart har lyst til at lave retro-streams igen? Vi satte som muligvis på, hvis vi får tid at lave noget retro-gaming i weekenden også. På lørdag her, ja. På lørdag, nice. Når vi også har lavet udfordringsfredag. Ja, laver vi udfordringsfredag om dagen, mens der er lyst. Der blev jo nat klokken, det ved jeg ikke, 12 eller sådan noget. Det er nat. Det er nat klokken 12. Niki der. Nå, det er der ligger og fræser rundt på den der. Ja. Hvad sker der, hvis jeg kører dig ned igen? Ikke noget. Du kan ikke ramme mig. Må jeg prøve? Ja. Du skal være velkommen. Okay. Det er min. Tag den bare, det var skrald. Så er den, hvor jeg gode var i. stadig ingen shotgun, hvad sker der for det? Nej,
Tak, igen, tusind tak for 70 kroner gange 2, kan jeg se. Jeg bruger Mobaddy, nice. Jeg redigerer, det kender jeg ikke lige. Hvor er det her 2? Er nogen, der har løbet på en shotgun? Det har jeg mange skud af. Kalder man det bare material, eller hvad er der finere navn på det? Mats. Mats? Tid er Mats. Nicky, jeg har droppet shield til dig. Where? Finder det aldrig. Derude. Ved mig. Her. Op i luften. Og hvis du går ind i bygningen, går op ad den her stige, jeg lige har lavet til dig, så ligger der en rocket launcher der. Cool. Så kan du lige få et par rockets også. Jeg hader seriøst det her Windows-helvede. Hvorfor er det her det eneste spil, der nogensinde er lavet, hvor det er et... Hvad? Skud den i. Tag de der. Lad nu være med at tage dem, mos. Noah, aflever de der. Dude. Noah, aflever rockets. Til Nicky. Det hører han ikke rigtigt. Noah. Aflever rockets. Nej. Noah, rockets. Han smider alt muligt andet. Ellers så ved han ikke, hvordan man gør. Nå, fuck det. Lad os løbe videre. Jeg har stadig ikke en shotgun. Er der nogen af, hvorfor er det kun os, der snakker det her? Det synes jeg er lidt underligt. Ja, det er en jord. Er nogen af, der har en shotgun? Det er jeg. Har I lootet hotellet? Nicky, jeg har shield herhen. Jeg har sådan set shield, medmindre det er en big shield. Har I lootet hotellet? Ja. Var der en shotgun til overs? Nej. Okay. Det fælder, den nakker lige hele huset. Okay. Jeg har ikke kommet. Shotgun. Handgun. Der er en big shield over med mig, Nicky, hvis du kan nå det. Hey. Nicky, jeg har også en big shield. Sammen med. Jeg er sammen med min nevø, Mathias. Nicky. Ja, hvor er du, hvor du ser? Drik den der. Ej, Jule. Du må ikke tage den gun med børnene. Hej. Så må vi bare lade være med at... Hej. Så må vi hellere lade være med at lave nærkamp. Jeg har ingen shotgun. For helvede. Nicky, tak. Må godt bande på min kanal, jeg er ligeglad. Okay. Fuck. Bliver du demonetized? Nicky, rigtigt, der er jo ikke de regler i Danmark. Er der ikke det? Nej, det er kun i USA og England, at de har de der skrappe regler med, at man ikke må bande. Det er sådan mærkeligt noget. Yay, shotgun. Bare fordi YouTube prøver at være tæt lige nu. Jo. Nå, skal vi tage zonen, eller hvad? Jo. Så lad os gøre det. Jeg skal lige ind og pisse her. Nå, kan man ikke. Så smadrer jeg dem. Er der nogen, der æder noget? Nej. Jeg kan høre, nogen, der æder cornflakes eller noget. Det er en, der spiller på iPad eller sådan noget. Det er mig. Ej, lad være med det, Victor. Der damper. Fuck. Hvem fejler? Jeg tror lige, det var den der. Kommer den der væk der? Den stresser mig.
Hvad er din kilorekord? Hvem? Mig? Ja. 7 i squat. Min er 10 i solo. Men jeg er også skrald til det her spil stadigvæk. Jeg er blevet for gammel, har jeg for mig. Jeg er fint nok. Jeg kan slet ikke bygge så hurtigt og reagere så hurtigt, som de unge knægte kan. Så tror jeg, det er dig, selvom jeg skal dig. Det er du helt sikkert. Jeg er bare dårligt til forhold. Jeg har ikke skudt nogen i dag overhovedet. Lad os bare tage zonen. Den er langt væk. Det er nu, jeg har et objektiv til dig. Kom nu. Kom nu bare. Bare kom. Wow, wow, wow. Lad os løbe udenom. Jeg glæder mig til at bruge den her. Der løber en med det der Infinity Sværd, der er et hold på 285. Den ene af dem har det Infinity Sværd. Hej. Infinity Sværd. Jeg kan se nogen med til mod 285. Ja. Lad os bare ignorere dem for nu. Det der sværd, der er der ingen måde, man kan løbe hurtigere på med det. Jeg står stadig ved det, men Forbes, hvis jeg var... Det spawner et eller andet sted. Ringe? Ja. Hvor er I? Jeg lader videre. Hvor er I? Okay. I der 1000 kroner. Skal du da være velkommen til? Tak, hvor vikke står sagen. Ved du det? Det kan jeg lige tjekke. Hvor er det? 5000 kroner. Højreklik springer med det. Ah, det var det, jeg skulle have gjort. På et tidspunkt. Det kunne han så ikke. Jeg har... Niklas Bering Lykke Johansen 7. A Mørkeskole. Det er det længste YouTube-navn, jeg nogensinde har læst. Hvad er det for noget, det der med at skrive sin skole og alt det der på? Det er virkelig mange, der har på min stream også. Det er sjovt, du siger det. Ja, det gad jeg også godt at vide, hvad det går ud på. Er der nogen, der kan svare på det? Hvorfor er der så mange, der hedder et eller andet 7. A Nørkeård Skole og sådan noget? Det er garanteret et eller andet skoleprojekt, eller noget mærkeligt. Det vil jeg også hedde Nicky Topgaard 8. af. Hvor er du? Hej. Og der er en af, man. Må jeg godt finde nogle match, for jeg har... Ja, det er det. Jeg har 100. Jeg har et fly i 316. Der er et fly herovre, hvis der er. Hvad er det, man har? Lukker ind med den på YouTube og sådan nogle ting. Lol, hvordan så jeg ikke den, der lander? Jakob, det er bare fordi, de bruger noget skole-mail, og så logger ind med det. Nå, okay. Hvor er de der henne, der skyder? De er, syv. Du kan følge med, I skal ikke bare gemme jer der. Men vi fighter. Det er bare en dårlig position, lad os komme væk herfra. Ja. Jeg kan bygge en væg, hvis I har brug for det. Sejt, Niki. Tag mig 10 minutter, men... Jeg har noget dårligt. Gider jeg kalde ud, når I ser dem? Så vi alle sammen kan skyde på dem. Jeg lige prøver at skyde på dem. Hvor fjorden tilbage. Nice. Så vinder vi jo helt sikkert. Ja da. Der er nogen der nede. På 268. Hvorfor den kun langt væk på den gang? Åh, lige foran. Det synes jeg også, jeg gør. Jeg tror. Godt lavet. Jeg kunne ikke ramme ham. Ramte jeg ham? Har du ved med at kaste granaten i? Jeg har 3 midtkits. Skyd din... Sæt længere op, sæt længere op. Aaaaaah, så bliver jeg snipet. Så er du lige mig op, Nicky. Tak. 4. Ej, hvor det er også dumt. Altså, jeg kunne jo høre, at han havde den der.
Jeg har medkit. Er der nogen, der har minis? Nej, jeg har big shield. Det kan også bruges. Så er det bare dig. Når det bliver spændende nu. Er det godt 10 tilbage? Oh, no. Hvem havde big shield? Yes. Det har jeg. Det vil jeg gerne have. Hvad bag dig? Skal vi løbe? Ja. Ja, stille og roligt. Jeg fik sig løbe. Ja, 2 sekunder. Bare drop det, så tager jeg det. Tak. Lad os bare komme ind i zonen. Det kunne man. The zone. Den her vej. Ja. Follow me. Jeg er lige bag dig. De fighter med nogle andre. Might spread. Jeg kan høre stjæl. Nej, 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 nej. Det er ikke det. Havde I ikke fået ham der, mand? Hvad sker der for, I ikke har fået ham der? Nej, hvad er det, der foregår? Hold kæft, mand, så er den eneste, der pusher. Ej, kom nu. Det var så tæt på, mand. Nå, guys, det var sidste spil for mig i aften. Se. Tusind tak, fordi I alle sammen så med. Jeg stopper nu, Nicke, på min stream. Guys. Jeg stopper nu på min stream. Ja, det gør jeg også. Så gerne tak for spillet, drenge. Hvis du når, der er ikke nogen andre på. Så siger jeg bare farvel til dig, Jakob. Jamen, farvel, Nicke. Ha' det sindssygt godt. Er du tæt på spørgsmål, eller skal vi bare lukke af? Jeg har ikke nogen spørgsmål, tror jeg. Nej, okay. Fint nok. Tak fordi I alle sammen så med. Tal jer nye, husk subscribe, tryk på klokken og alt det der, så ses vi igen på næste stream. Ha' det godt, hej. Og vi ses om ikke andet lørdag.